Hej så fangen, så velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Mineland. Og det skal vi, fordi at jeg synes det er mega hyggeligt og sjovt. Som I kan se heroppe, nu har jeg lige slået chatten til hernede, det skal I ikke tage af. Men som I kan se heroppe i Mineland, så min balance 202.000. Og jeg er i rang G. Jeg har spillet han lidt. Jeg tror det tog mig, hvad vil jeg skyde på, måske lidt over en halv time at komme herop. Så vi skal simpelthen have nogle penge for at komme op i det næste level niveau, eller hvad det hedder. Og jeg tænker faktisk lige, vi skal have et plot. Er det ikke teleport? Found no plot with the surf pretty. Okay, slash warp plot. Nej, plot. Det kan man simpelthen ikke, eller hvad? Og så kan vi lige prøve at gå til spawn. Som I kan se her, så er der noget diamond crate og emerald crate og guld crate. Så det der, det er sådan casino, tror jeg. Og så er der shop eller kit. Gratis pickaxe, det kan I lige se, hvis jeg tager den. Bum. Så har jeg efficiency 3. Og bum, så får jeg mit starter kit. Så det er vel egentlig ikke så dumt. Og den her shop, er den lavet færdig? Den er lavet færdig. Crab og blomster, det er ikke lavet færdig endnu. Men det var det her. Hvad er det her? Det er bank. Kan man så få veksel skillinger. Minebombe. Højre klik denne i mine. Enchant table. Pickaxe. Det vidste jeg ikke, der var kommet. 2 skillinger. Hvad er skillinger? Undskyld, det kan godt være, jeg spørger dumt. Men jeg ved ikke helt, hvad det er. Det må jeg faktisk indrømme. Jeg ved ikke, hvad det er. Og i de her slags miner, tror jeg faktisk, det er guldet, der giver mest. Fordi det her netherrack, det er sådan rimelig nemt at smadre, og det er guld jo på en måde er. Men der er også nogle iron blocks. Så det er jo meget godt. Det er lidt sent jeg optager, så hvis I kan høre noget banken på min væg, så her lige om lidt, så skal I bare lige lade mig tage jer af det. Fordi det er altså fordi her om aftenen, det er bare lige noget privat også. Og så skal jeg også lige sige, at Roblox-serien, det der skydespil, Phantom Forces, det stopper. Jeg har ikke mulighed for at kunne lave noget mere af det, når jeg har så mange serier på min kanal kørende. Og det der Roblox Elemental, der hvor jeg viste det der luftelement, det er altså ikke sådan en serie, der kommer til at køre. Det er bare hvor jeg viser elementerne derinde. Det er ikke en serie som sådan, fordi jeg tænker det er sådan lidt kedeligt at sidde og se på. Men nu får I lidt viden, og så til næste gang, så vil jeg så, få et plot, og så skal vi så prøve at få alt muligt.
Der er så meget jeg gerne vil spille her for tiden. Jeg har bare ikke lige haft mulighed for at optage, fordi at min computer den er sådan lidt træls lige for tiden. Og jeg optager i ferien nu, er lidt småsyg. Jeg optager lige sådan midt i ferien, så den her, den var... Jeg ved ikke, hvornår den kommer ud. I don't know. Det kan også godt være, at den kommer ud efter ferien. Jeg er i uge 7 lige nu. Så det er jo sådan set fedt nok. Og så har jeg hørt... så spurgte lige Trier Gaming her på deres stream, om jeg måtte lave YouTube herindefra. Og så sagde de bare, selvfølgelig må du det. Så endte jeg ligesom her. Og forresten, jeg har nogle klip, der gik i vasken i dag, da jeg prøvede at optage. Det var noget Prison. Herindefra også. Jeg er ranket op inde på Freakaville i dag. Bare lige så I ved det, den 20. februar. Det kan godt være, at den her video kommer ud en dag efter. Det skulle jeg ikke kunne sige. Men ja. Hvis den her video den kan ramme 6 likes, så laver jeg nej, ved I hvad, I skal gå ned i kommentarerne, og så skal I skrive, hvad I gerne vil se. Det duer ikke, jeg laver noget, at I ikke vil se jo. Lige 2 sekunder. Men i hvert fald, det duer ikke, jeg laver noget, I ikke vil se, fordi så bliver det meget kedeligt, vil jeg tro. Når jeg runder de 25 følgere inde på Twitch, er der kæmpe DP overalt. Og jeg mener det virkelig overalt. Minecraft, Ark server, alt det jeg kan gå ind på. Så gå ind og følg mig på Twitch. Jeg lover der bliver DP, og hvis ikke, så ja, så ved jeg sgu ikke lige. Så må vi finde en konsekvens til mig. Det kunne altså være fedt. Så hvis det er jeg ikke gør det, så er det konsekvens. Nå, men prøv at se her. Nu har vi 40 guldblokke. Så hvis det er at vi lige kan nå op på 50. Når vi er oppe på 50. Vi er nået op på 50 allerede nu. Jeg tænker bare, at vi tager en stik, fordi der er så meget guld. Det er helt sindssygt, så vi tager bare en 50'er. Og nej, vi tager en stik. En stik. Og så skal vi gerne snart være der. Bum. Så var vi der. Bum, så solgte vi det. Og det fik vi 79.000 af. Vi har råd til at ranke op. Så skal jeg lige se, hvad der sker, når man ranker op. Og jeg har lige været i det der rank, der kommer nu. Det vil være sådan lidt mærkeligt. Godt, og så skal vi warp E. Okay, der er det simpelthen sådan noget mere. Kunne det godt ligne? Jeg tror stadigvæk det er guld, der giver mest. Ja, I don't know. I don't really know. Lad os lige prøve at se, hvor meget. Okay, det får vi okay meget ud af. Det skulle vist ikke være noget problem at ranke op her. Det skal jeg ikke bruge mere end lidt mere end en halv time på. Men i hvert fald, det var i hvert fald det gode, jeg lige vil vise jer. Så hvis det er, at jeg også gerne vil spille den her server, så er der altså IP nede i beskrivelsen. Og
ja, hvis I godt kan lide det her. Næste gang bliver det lidt sjovere. Det ved jeg ikke hvorfor, men det gør det bare. Hvis I kan lide det her, så husk at smide et like. Det skal måske se til sidste video, det er måske bedre at gøre det. Jeg tror, jeg skal lige finde ud af, hvordan det er, at man, får de der, skillinger. Var det ikke det, det hed? Jo, jeg optager. Prøv at se her. Jeg optager. Sig hej til YouTube. Så. Prøv at se ned i chatten. Optager også. Det er fedt. Der var så ikke nogen, der gad at sige hej. Nogen som har en god shop. Kan man lave shops? Nå ja, det er plottene. Det har jeg godt hørt om faktisk. Det har jeg godt hørt om. Ja. Det tjener vi faktisk meget af det der. Men lad os lige prøve at gå til plots. Plot all. Plot. Plot. Plot claiming. Der var den. Plot claiming. Plot by / plot by. Plot teleport. With your search. No. Whoops. Hvordan kommer man til plot? Det ved jeg ikke. Ja. Okay, lad os bare lige smadre de her nemme blokke, fordi så bliver det lidt nemmere. Og I må virkelig undskylde, hvis I havde den der video der med fake armor. Fordi man kan ikke høre min ven, som jeg er med. Det er lidt træls. Jeg kunne ikke lige fikse det i redigeringen. Så det er sådan lidt træls, at ja. Men det er jo hvad det er. Vi er simpelthen snart i rank F. Og der er Z plus og Z plus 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 plus. Yeah. Undskyld hvis det her var en kedelig video. Men i hvert fald. Tak fordi du har set med. Og husk at smide et like. Og husk at abonnere til mig. Så ses vi bare næste gang. Hej hej.